Det går fint. Tak. Hvor lang tid siden nu? Ja, meget lang tid siden. Jeg har tænkt på dig. Skal vi have nogle shots? Ja, Tak. for gamle dage. Gamle dage. Du ser godt ud. Hvad laver du her? Hvad mener du? Hvorfor er du her, Christian? Jeg synes, jeg bare snakker, gør vi ikke det? Jeg synes ikke, du skal være her. Står du? Er jeg den eneste, der keder mig? Ikke sådan. Flor? Ja! Yes! Yes! Ja. Og rolig. Jeg passer på.